Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. I den her video skal vi simpelthen lave Game of Flip. Hvis nogen af jer ikke har set det før, så er det simpelthen, hvor at for eksempel jeg laver et trick, og så skal Gamma lave det efter mig, som jeg gør. Og så hvis han ikke lander, så får han et F og helt op til P. Og når han får et P, så skal vi have en straf. Så ja, lad os egentlig bare komme ind i videoen. Vil du starte, eller skal jeg? Jeg tænker simpelthen, at du starter. Ja. Så jeg tager kameraet. Og hvis... Okay, vi starter den bare stille og roligt ud. Stille og roligt ud. Med et backflip. Ja. Stille og roligt. Stille. Han kører simpelthen back. Ja. Så skal jeg bare lave et backflip, ligesom gammel nu. Yes, jeg hvad skal jeg så lande? Hvad? Hvad skal jeg så lande? Så tænker jeg, at vi bare kører luk sammen. Yes. Okay, så er det bare lukket sammen? Ja. Wow. Den er godkendt. Fuck, jeg var højere op. Hvad har han til os? Ja, okay. Så er det bare back, og så lige hoppe en gang, og så back. Så bare med et hop imellem? Ja. Kør så. Vi kører egentlig bare back, eller back to back, bare med et hop imellem. Yes. Så det var ikke særlig svært, men vi starter også som sagt stille ud. Jeg tænker egentlig bare, at vi kører en spræk forhjul. Nå, nå. Så det skal gerne så godt. Lad os se, om man kan. Ej, vi skal lige lidt tilbage. Vi skal lige lidt tilbage her. Ej. Gamma får simpelthen et F. Nå, lad os se, hvad han har til os. Okay, bare meget stille nu. Åh, back to back. Det kan jeg nok ikke, så jeg får nok et F. Gå her, Julius. Back to back. Ja, jeg er så lidt på hånden, fordi det der, det kommer jeg aldrig til at gøre. Kan så prøv. Nej. Det kommer ikke til at ske, men nu har jeg noget til dig. Har du landet den ikke? Jeg har det på simpelthen. Nej. Så skal jeg bare finde på noget nyt, jo. Nej, så er det min tur. Jo. Du skal ikke snyde, Julius. Okay. Så er jeg blevet gammel, fordi jeg åbenbart ikke landte. Okay, jeg kalder den her Patrick. Så bare den der stjerne i luften. Præcis. Det kan vi simpelthen bare det der, som gammel gjorde. Yes. Og hvad skal vi så nu? Kører vi bare sidde i sig. Prøver du igen? Ja. Lort. Let's go. Så lad os se om gang. Så lad os se om gang, han kan lave sig. Ikke. Du er helt forkert. Hvad har du så, Gamma? Hvorfor kan du fortælle mig en ting? Rodeo baglænder. Nej, stående rodeo baglænder. Ej, jeg tænker, jeg er lidt sød. Vi gør, hvis jeg laver en bare i hop. Lad os se, om man kan. Er du klar? Ja. Den er godkendt. Fuck, jeg fløj baglæns. Hvad har du til? Jeg må godt bruge nogle to sammen. Og lige. Okay. Bare ikke på. Bare ikke. Lige nu med noget svendt her. Jeg kalder den 180 back. Og jamen, han står dernede. Her var den. Oh. Og så back. Oh shit. Det håber jeg, jeg kan. Let's go. Han gjorde det sgu. Let's go, man. Og jeg har bare gjort det i så lang tid nu. Hvad så, Julius? Hvad nummer 2? Der er ikke nogen stå. Alle, at jeg ikke kommer til at lave det der. Hvad så, Julius? Prøv. Det kommer ikke til at ske. Ej, det kan jeg. Det tør jeg ikke. Nå, så tænker jeg, at vi laver noget stående rodeo. Ej, Julius. Jeg stod nu. Giv mig lige en chance. Giv mig nu en chance. Ej, vi kører stående rodeo. Så lad os se, om Gamma kan det. Eller vi kører bare stående luk sammen. Så det er bare stående baglænder, hvor du bare lukker sammen. Nu er det før. Hvad kan du? Ikke det der. Ja.
Det var ikke jeg skrælde stedet. Nej, du kunne også få en FL. Nej! Nej, FL! Ja! Jeg havde FL. Det var fedt. FL til gang. Så lad os se, hvad han har til mig. Ja, som sagt, så vandt jeg simpelthen i Gamers Flip, og simpelthen, fordi det er så godt vejr, så tænker jeg også, at han skal have det lidt godt, så han får simpelthen en tur i vandet, så ja, det skal nok blive godt, så ja, vi ses egentlig bare ved. Nu er vi så kommet ud på vandet, ja, og Gamma står lige derovre og klar til at hoppe i forhåbentlig. Jeg tror, han hader mig rigtig meget lige i øjeblikket. Det gør jeg faktisk. Men han straf. Han tabte jo i Game of Flip. Så alt skal bare i med sig. Det var godt at kende jer. Vi ses på den anden side.